Krogene placeres i snørehullerne i hver sin side af skoen, som så holder foden lidt oppe i forhold til personer med dropfod typisk. Og der kan man selvfølgelig have et sæt kroge i hver par sko, man har, så man ikke skal flytte dem over hver gang. Så sætter man manchetten rundt om anklen her. Og herover også. Sådan. Selve gummibåndet her skal man være sikker, at det lille stykke her, den er oppe i midten. Sådan her, ned over den første krog. Næste krog, pas på ikke at trække hul i gummiet. Og så har man dropfodsbåndet, som med elastikken, der gør, at når man går, så løfter den lige foden en lille smule op, så man ikke kommer til at slæbe den efter sig, men man samtidig har den dynamiske gang via bevægelsen, så man ikke får en hård og statisk gang og kommer til at belaste sin krop på alle mulige andre måder.